bare meget kort omkring VSB-processen. Det er sådan, at der ser vi jo på de påvirkninger, der vil være fra det her projekt, som er påvirkninger på samfundet og på lokalbefolkningen. Og man kan sige, at vi i modsat VVM, der ser vi jo både på de negative og de positive påvirkninger, det vil sige de muligheder, som projektet skaber. Vi har så, en del af VSB-arbejdet er så også at komme med en forslag til en plan, altså forslag til tiltag for, hvordan man kan optimere de muligheder, der bliver skabt ved projektet, og på tilsvarende vis reducere de risici og de negative påvirkninger, der også vil være. De emner, som vi har analyseret, er omkring mulighed for lokal beskæftigelse, muligheder for at inddrage, eller de muligheder, der bliver skabt for lokalt erhvervsliv, hvilke aktiviteter vil der være i forbindelse med uddannelse og træning, hvad er de skatter og indtægter, som forventes, der vil blive genereret i forbindelse med det her projekt, hvordan påvirkning vil være på sociale ydelser og planer, sociale aspekter, påvirkninger i forbindelse med arbejdsmiljø og risiko for ulykker, om påvirkninger i forbindelse med folkesundhed og livskvalitet, og så sidst men ikke mindst også de påvirkninger, der vil være på kultur- og naturværdier. Og det, som jeg vil gå lidt mere i dybden, det er omkring beskæftigelse, erhvervsliv, uddannelse og træning, skatter og indtægter, sociale aspekter, og så kultur- og naturværdier. Omkring beskæftigelse, der vil det være sådan, at som Nikolaj fortalte, at anlægsfasen vil vare i cirka 2 år, og i de 2 år forventes der at være beskæftiget mellem 30-40 personer i starten af anlægsfasen, og i sommermånederne begge år forventes der at være mellem 120-140 personer. Og der har vi skønnet, at der vil det bestemt være muligt at have op til 75% lokal arbejdskraft. I driftsfasen, som så er de efterfølgende 10 år, er der skønnet, at der skal være 80 personer på projektet, og der vil kunne være 90% vil være lokal arbejdskraft. I VSB-rapporten er der en række forslag til tiltag, hvordan at man kan øge de lokale beskæftigelsesmuligheder. Og her har jeg bare nævnt, fordi det er blevet rejst op til flere gange, det vigtige behov for at få en detaljeret beskrivelse af de krav, der vil være til jobbene, så tidligt som muligt i de forskellige jobkategorier. Og så lidt mere omkring, hvad er det egentlig for nogle jobs, der vil være på det her projekt. Og man kan sige, det gælder for Flemmings og min præsentation, at det er jo også de præsentationer, vi har givet sydpå, som vil være de ting, der har været i fokus dernede. Men der vil være, altså ud af der vil være 22 operatører, altså folk, der vil være lastbilfører, gravemaskinfører, sprængningsoperatører. Der vil være 28 teknikere, det vil være mekanikere, værkførere, elektrikere. Så vil der være 4 lærlinge. 6 personer vil være beskæftiget i forbindelse med den kategori, der hedder, eller vi har sagt, der hedder anlægs- og maskinoperatør. Det er de personer, som er beskæftiget i forbindelse med procesanlægget. Så vil der være noget kontorpersonale, og nogle kokke og noget køkkenpersonale. Og alt i alt er det så de her 72 personer, det vil sige de 90% af de 80 personer, som de har skønnet, vil være lokal arbejdskraft. Og man kan sige, en vigtig forudsætning for at være i stand til at nå sådan et højt tal af den lokale beskæftigelse, og man kan sige jo også på sigt at nå op på 100, som selvfølgelig er målsætningen, det er jo også, at man har et fokus på uddannelse og træning. Og det vil være i, kan man sige, de 3 faser. Det vil være, første fase vil være relateret til at få udviklet nogle planer for nogle ansættelsesprogrammer i samarbejde med de lokale myndigheder. Det vil være den oplæring og de træningsaktiviteter, der vil være i forbindelse med selve driften af projektet. Og det vil jo være uddannelse- og træningsaktiviteter, som både er rettet mod den specifikke industri, mineindustrien, men det vil jo også være generelle kompetencer, der bliver opbygget som engelsk, som er et krav, når man arbejder med sikkerhed.
Og sidst men ikke mindst, så er der i hvert fald også forslag om, at der skal være udvikling af genplaceringsprogrammer, når minen bliver lukket igen. Og man kan sige, det er vores forslag, at man sådan set starter med at overveje de her ting allerede den dag, man går i drift. Fordi vi kender jo alle sammen projekter her i Grønland, som ikke varer evigt. Omkring det lokale erhvervsliv, der de muligheder, som vi kan se, der vil være i forbindelse med projektet, det vil være transport af varer og folk. Det vil være forskellige serviceydelser til minebyen i form af catering og vask og rengøring. Det vil være forsyning af brændstof og levering af lokale varer og mad. Og man kan sige, igen her har vi også en række forskellige forslag til tiltag, der kan øge inddragelsen af det lokale erhvervsliv. Men det jeg nævner her, det er omkring outsource ydelserne. Det vil sige outsource de serviceydelser, der er i relation til minebyen. Og det vil være at arbejde med at opdele kontrakterne, så man kan sige, at mindre kontrakter giver mulighed for mindre firmaer at gå ind og byde på. Vi har også givet som et forslag, at der bliver etableret et lokalt erhvervsforum i samarbejde med kommunen sydpå, og igen for at få en tidlig dialog omkring inddragelse af det lokale erhvervsliv. Omkring skatter og indtægter, der skelner vi mellem selskabsskatten og indkomstskatten fra medarbejdere. Og man kan sige, omkring selskabsskatten er et tal på godt 1 milliard, og det tal har vi fået, det er ikke noget, vi har regnet os frem til, det tal vi har fået oplyst af selskabets revisor. Hvorimod vi har regnet baseret på de oplysninger, vi har fået omkring antallet af medarbejdere, hvor meget vi har skønnet, der har været lokalt og internationalt. Omkring hvor meget skat, der vil blive genereret sammenlagt i de 2-årige anlægsfase og de 10-årige driftsfase, som er de her 153,7 millioner kroner, danske kroner. Og man kan sige, derudover har vi også anslået, at minen i sig selv vil generere en række afledte jobs. Og der har vi skønnet, at der per et jobs, der er på minen, vil der blive genereret ca. 0,3 jobs lokalt. Og det var sådan set meget, jeg måske kan lige sige, og det her sådan set, det vil så give anledning til lige knap 50 millioner yderligt over den her periode. Og det var meget fint at være forbi Nanortalik, hvor jeg sådan set havde mulighed for lige at vente med de erfaringer fra dem. Og de her 0,3 passer meget fint overens med de informationer, de har. Og måske er det endda en lille smule konservativt sat. Omkring de sociale aspekter, der er det, som er blevet rejst, når vi har talt med folk, jo primært i Narsaq, det er den der har været en stor bekymring omkring, at de muligheder, der bliver skabt på projektet, at Qaqortoq vil være langt bedre rustet og vil være bedre til at udnytte de muligheder, der vil blive skabt. Og det er noget, vi har diskuteret med selskabet, og på den måde har vi sådan set også sagt, at det er vigtigt, at der vil være transport, regelmæssig transport fra begge byer og til sitet. Og der er også overvejelser omkring mulighederne for at etablere en lagerfacilitet, altså lægge nogle deciderede aktiviteter i Narsaq. Omkring kultur- og naturværdier, sammen med Grønlands Nationalmuseum og Arkiv, er der blevet gennemført en arkæologisk undersøgelse ved området. Og i den forbindelse er der identificeret 2 arkæologiske fund. Det ene fund er uden for selve mineområdet, mens det andet er i nærheden af der, hvor havnen er planlagt til at være. Og den aftale, der er blevet lavet med Grønlands Nationalmuseum og Arkiv, det er, at på det tidspunkt, hvor man vil gå i gang med aktiviteten, så vil man registrere det fund yderligere. Og man kan sige, det skal også lige pointeres, at museet har oplyst, at det ikke er unikke fund, der er tale om.
Med hensyn til brugen af området i dag, der har Orbicon lavet en undersøgelse af, hvordan folk bruger området i dag til fiskeri, til fangst, til stensamling osv. Og deres konklusion er, at projektet vil kun have en lille påvirkning på deres aktiviteter. Det er jo sådan, som Nikolaj også fortalte, at der vil kun være et stort skib, der kommer ind cirka de her 10 gange om året. Og folk vil stadigvæk have mulighed for at komme ind i fjorden og stadigvæk få adgang til at tage ind til området ved Lakseelven. Det vil selvfølgelig være sådan, at man vil ikke kunne bruge den havn, der bliver anlagt. Man vil heller ikke kunne bruge de veje, der vil være i mineområdet, og det skyldes af sikkerhedsmæssige årsager. Så det var sådan en kort resumé af VSB-processen.